Hvor skal jeg starte? Helt fra starten. Mine forældre kommer fra en lille fiskeby i Vietnam. Det var under krigen. Om natten blev de nødt til at sove på gulvet, fordi der fløj kulder igennem væggene. Og da amerikanerne så tog afsted, jamen så tog vi kongerne over. De slog flere tusinde ihjel. Men ligesom så mange andre, så flygtede mine forældre ud på havet i en lille trappeud, hvor de håbede på at blive fundet. Mange døde i forsøget på at flygte. Jeg var heldig. Mine forældre overlevede. 30 år senere, så står jeg her. Jeg husker min opvækst som forholdsvis streng. Det var mor og det var kvinderne i vores familie, der ligesom bestemte. Og hvis man ikke makkede ret, så fik man sgu lige en losing eller sådan noget. Hun gik rigtig meget op i at gøre noget af min skole. Især fordi hun ikke selv havde chancen. Jamen, jeg har altid hadet at gå i skole. Altså, det er uddannelse og sådan ting. Det har aldrig rigtig været noget for mig. Og jeg har også droppet ud af flere. Det kan godt være lidt frustrerende ikke at vide, hvad man skal med sit liv. Jeg var virkelig broke på det tidspunkt, og jeg ville virkelig gerne ud og rejse, men havde ikke råd, så jeg brugte bare min tid på at udforske København. Jamen altså, jeg har altid elsket at gå på opdagelse. Altså, det var spændende at se nye steder og opdage nye ting. Jeg tog billeder for at forøge mine ture, lidt ligesom når andre folk tager billeder på deres ferie. Så vil man også gerne have noget med hjem. Welcome to Reykjavik Airport. Local time is 11:30. Jeg har seriøst taget billeder af alt. Det er mad, det er hårprodukter, det er dametøj. Alt, hvad jeg sådan set fik tilbudt. Også selvom jeg ikke har styr på det. Det var bare sådan lidt learning by doing. Nogle gange var jeg ude på lidt dybt vand, men det er jo noget, man altid fik løst. Og folk blev jo glade for de ting, man lavede heldigvis. Det tog mig rigtig lang tid at finde ud af, hvad jeg var god til. Så da jeg så endelig fik ros for det, jeg lavede, så fik jeg også bare mere blod på tanden. Det lyder måske lidt taggy, men det betyder rigtig meget for mig, at folk kan lide de ting, jeg laver. Jeg har nok haft oddsene lidt imod mig, så når jeg kigger tilbage, så kan jeg godt blive lidt stolt. For de chancer, jeg har taget, betyder, at jeg i dag kan vælge de jobs, jeg brænder for. Det må vel være drømmen, ligegyldigt hvor i verden man kommer fra.